Start. Hej folkens. Så sidste gang mig, mor og mormor var i sommerhus, var det mig og mor glemte vores tandbørster. Så var det, at mormor havde taget dem med hjem til os i en pose. Så var det, hun gav os pose med vores tandbørster, og så havde hun lagt en masse Valdes jul kort ned i. Og så var det, at jeg jo selvfølgelig har set det, men det har I ikke. Og så vil jeg vise dem i dag. Lad os se. Er I klar? Vi er klar. Så gør vi sådan der. Modertræet. Den skinner. Det er nummer 1. Nice. Og den har 2 stjerner. Så er der ellestenene. Måske 1 stjerne. Barkstykket, som jeg ved kommer igen. Det må du have fået flere af. Og mor, prøv at se. Den her også. Kan man også se bagpå. Ja. Og det er så træfælderen. Og min næste yndlings her. Den uendelige skov. Wow. Har man set den ordentligt nu? Jamen, godt se den. Men I kan både høre sådan en som barkstykket siger det her. Altså ingenting. Ja, i forhold til den her. Og så er det, prøv at komme med ned her. Og så kigge op mod lyset. Jeg ved godt, det måske er lidt skarpt. Vi ser mod lyset. Og så kan vi gøre sådan her. Så kan man se igennem. Det er lidt svært at se. Ja, man kan næsten se det. Jo, man kan godt se igennem, ja. Ja. Nu er det bare varmt bagpå. Ja. Nå, lad os gå lidt hurtigere igennem nogle af kortene, så vi bare lige ser dem. Og så stopper du ved de gode. Flybilletter. Dem har du nogle stykker af, ikke? Ja. Og så kommer den anden gode, som også er sådan en. Nice. Og det er så kompasset. Ja, det kan man også se igennem. Her. Ja, du behøver ikke sætte den helt ind i lampen. Man kan godt se lidt nedefra. Så der kan man godt se det. Flot. Så det her er de 3 gode indtil videre. Og så kommer den bedste af dem alle. Walkie-talkie. Hvor der står et nummer lige der. Som vi prøvede at ringe til. Og det kan I se i en anden short, tror jeg det kommer til at blive. Se den. Jeg ved ikke, om den er ude, når den her kommer ud. Men ellers se den, når den kommer ud. Misteltingen. Mystisk skrin, som er sådan et spejl på skrinet. Lækkert. Så er der ulvespor. Ja, og du har slet ikke fået nogen af menneskerne endnu. Det kommer måske senere. Ja, jeg har lagt den i bunden. Okay. Guldmedalje. Så kommer vogterspejlet. Nej, sejlet, mener jeg. Og så kommer flybilletter for anden gang. Så kommer termokanden. Og så kommer togvognen. Så kommer barkstykket for anden gang. Så kommer valravnen. Valravnen, det gør der hen. Ja. Så kommer nissefælde. Så kommer ulækre ingredienser. Ja. Så kommer flybilletter for 3. gang. Der skal flyves en masse. Og nu kommer vi til menneskene. Så kom med dig nu. Ja. Det er Rita det her. Rita? Hermansen, som jeg har en idé om kommer til at være en af de onde.
Han ser lidt ond ud, ja. Og hans navn lyder ondt. Så Ja. Tina. Jeg er ikke sikker, måske er hun også ond. Så Morten. Ja. Så det valgte hovedpersonen. Ja. Nummer 2, men har kun 1 stjerne. Så kommer Mosekonen. Mosekonen. Så kommer Jens. Så kommer Jens. Mia Jens. Så kommer Jens. Så kommer Theis. Så kommer Ulla. Så de 3 sidste kort. Solvej. Malou. Og gæt dem den sidste er. Malou! Mere Malou. Så, kan du sige noget til sidst her? Ja, det var så alle kortene, jeg har pakket. Måske skal teen ikke lige være der. Men det er også en, jeg har pakket. Tak. Ja, så se lige det der short, som vi havde vist. Og så tryk lige like-button og abonner-knappen med ring. Så med klokke på, så du aldrig misser en af vores videoer igen. Det er godt. Hej hej! Hej hej.